Hej, så lad os starte med at tale lidt om før datid. Før datid kan bruges på to lidt forskellige måder. Den ene måde at bruge før datid om, det er at bruge den ligesom datid. Man taler om noget, som er sket allerede inden nu, men man putter den handling i forhold til et andet tidspunkt i fortiden. Det vil sige, for eksempel, da jeg kom hjem, havde min mand allerede lavet maden færdig. Så i det eksempel, så bruger man før datid for at sige, da jeg kom hjem, det er datid, og allerede inden det punkt i datiden, der havde min mand lavet maden færdig. Et andet eksempel er, da jeg gik, havde han allerede sat vasketøjet over. Igen, da jeg gik er i fortiden, og at han allerede havde sat vasketøjet over, det var noget, der skete inden det punkt i fortiden, som jeg taler om. Det sidste eksempel er, da han kom hjem, havde jeg allerede gjort rent. I det tilfælde er det det samme igen. Han kom hjem, det er almindelig datid, men jeg havde allerede gjort rent inden det punkt i datiden. Så på den måde bruger man før datid til at udtrykke noget, som skete inden et andet punkt i datiden. En anden måde at bruge før datid på, det er ligesom det, der svarer til konjunktiv på portugisisk. Det vil sige, man har ikke formen konjunktiv på dansk, men man kan lave den lidt ved at bruge før datid. Det vil sige, det er ligesom konjunktivo på portugisisk. Så et eksempel på de tre sammensætninger, det vil være for eksempel, det havde været dejligt, hvis han havde lavet maden færdig, da jeg kom hjem. I det her tilfælde er det cirka den samme sætning, men forskellen er, at han ikke havde lavet maden færdig. Det vil sige, da jeg kom hjem, der ser jeg på min mand og siger, han har ikke lavet maden færdig, men hvis han havde gjort det, ville jeg have været glad. Det andet eksempel er, jeg ville have været glad, hvis han havde sat vasketøjet over. I det her eksempel, så bliver have sat vasketøjet over, betyder, at han ikke har sat vasketøjet over. Så derfor bliver det konjunktiv, ligesom man siger noget hypotetisk, noget som man tænker, eller noget som man ønsker sig, men noget der ikke er sket i virkeligheden. Og det sidste eksempel ligesådan, det kunne have været fint, hvis han allerede havde gjort rent, da jeg kom hjem. Det vil sige, det der skete var, jeg kom hjem, han havde ikke gjort rent, og jeg ønskede mig, at han havde gjort rent. Det ville have været fint, men han har ikke gjort rent. Og her igen, havde gjort rent, betyder ikke, at han har gjort rent. Det betyder, at han ikke har gjort det i den her måde at bruge det på. Så jeg håber, det giver mening. Så nu vil jeg komme med et par eksempler på almindelig datid. Så eksempler på datid imperfektum på dansk, det kan for eksempel være, jeg var glad, han blev vred, han gik sin vej, han lavede mad, vi talte sammen, vi diskuterede, men vi skændtes aldrig. Jeg arbejdede som ejendomsmægler, jeg elskede mit arbejde. Godt. Og så går jeg videre til at give et par eksempler på imperfektum. Imperfektum bruger man med har som hjælpeverbum. Så der vil for eksempel være, i stedet for han lavede mad, bliver det i imperfektum til han har lavet mad. Så det er en mere afsluttet handling. Og i stedet for vi skændtes, kan det blive til vi har skændtes. Og i stedet for vi diskuterede, er det vi har diskuteret. Så det var lidt generelt om datid. Jeg håber, at det var forståeligt. Så vi ses næste gang. Hej!